Hej, det er Brian fra MySnacks. Velkommen til MySnacks TV. Vi starter nok tilbage i 92, hvor vi begynder at tage ud på nogle skoler og noget, og hvor børnene de kaldte, når nu kommer slangetæmmeren. Og da jeg hørte det ord mange gange, så tænkte jeg, at det må jeg hellere få lavet til et firma. Og på den måde, der danner vi simpelthen firmaet slangetæmmer.dk. Det er delt lidt op i tre ting. Der er selvfølgelig, at vi sælger noget udstyr og slanger. Så hjælper vi Falck og politi. Og så holder vi selvfølgelig en masse arrangementer og foredrag rundt om i hele Danmark. Så det er sådan det, at slangetæmmer det er. For mange år siden blev vi kontaktet af Falck, fordi de jo kom ud til et hus, der brændte. Og da Falck-folk de kom ind, så var der en masse terrarier inde i det hus, hvor terrarierne så var sprunget, og der var så slanger ud over det hele. Og de Falck-folk de fik faktisk en rigtig dårlig oplevelse, fordi det var ikke det, de forventede, da de kom ind i hus. De skulle ind og redde nogle mennesker, men så lige pludselig så var der nogle krybdyr, de vidste ikke, hvordan de skulle håndtere sagen. Og så startede det sådan set lidt op med, at jeg skulle op og holde nogle foredrag, og selvfølgelig også nogle fremvisninger med slanger. Men så kom jeg faktisk også til at lave nærmest en billedbog til dem, til de Falck-folk. Så hvis de skulle risikere, at de kom ud til noget igen, så havde de faktisk en billedbog, de kunne slå op i og så se, hvorfor en slange var, og om det var noget, der var farligt eller ufarligt. Og da man var inde med Falck, så kom de lige stille ind med politi, og hvor vi så blev kaldt ud til forskellige ting, og det kan være en stor slange, for eksempel op for Sterup, en tigerpyton på 35 kilo, som var kravlet ud fra en udestue, og så over til en dame, hvor den lagde i hendes kompostbeholder. Det kan være sådan en ting, og så kan vi blive kaldt ud til en lille kornsnur eller et eller andet, som var inde i en genbrugsforretning. Så det er mange forskellige ting, vi bliver kaldt ud til.
Ja, det svinger ufattelig meget. Hoveddelen det er biblioteker, vi kommer ud til, som hyrer os til at komme ud og fortælle her fra Danmark og omkring, hvad det er med slanger og krybdyr, hvad det indsat er for noget, sådan at ikke altid slanger og krybdyr bliver gjort til et skrækdyr eller et farligt dyr, hvor vi ligesom har en anden side af sagen og fortæller folk, at jamen, det kan både være børn med allergi, som kan få krybdyr ind på livet, og det kan jo være mange forskellige ting. Det behøver ikke kun at være slanger, det kan også være skildpadder eller alle mulige andre dyr.